Yes. Skal vi lave en ligegyldig bonusvideo? Spis der pizza færdig. Det er jo lidt fjollet, fordi det er... Ribbensteg og sovs og en udvæng. På lørdag og søndag har jeg spist frikadeller med sovs. Og ris. Som er fint. Det er Netto. Netto der har dem. Så jeg må nu så lige prøve at spise færdigt så lang tid, fordi jeg skal tygge det. Man kan også skære. Man kan skære sådan kanter fra. Så det er ikke så hårdt for mine tænder. Det er også nogen, der gør tryk. Nogen, der spiser pizza, de skærer kanterne fra. Og ikke, hvis man går sådan rigtig. En rigtig pizzabutik, der laver lækker pizza, smager kanterne også godt, jo. Pizza er bare sådan stort, rundt, tyndt fladbrød med noget kød og ost på, så. Må de også have lavet for 2-3.000 år siden. De må have lavet sådan nogle fladbrød. Og så lidt olivenolie på. Og så ost. Ost og noget kød og tomater og sådan. Noget smeltet ost og sådan nogle kødstrimler. Rigtig og salt, sådan noget i romeriet. Nej, der må ikke der være sådan noget madbordet på torvet. Med sådan nogle store fladbrød. De er bagt på en eller anden måde, så kan man selv vælge, hvad man har på. Ja, det er synd at smide væk. Må de gøre på mine tænder.
det var 35 kroner for 600 gram. Men så begynder at skære alt det her af, jo. Man kan lige så godt købe, man kan få for 38 kroner, man kan få 800 gram, det der nudler. Nudler med kylling. Det er nok sådan, jeg optager fremtiden med sådan et actionkamera. Det kan man gøre alt muligt med. Også vandtæt og sådan. Det er ikke alle steder. Det er ikke alle steder, man kommer til at sidde og filme og snakke sådan. Så det kamera skal bare stå op på en eller anden. Sådan der. Jeg skal godt vaske op den der. Nej, bare stå på landet, den lige kommer 10 cm op. Og det er sådan en family barbecue pizza. 600 gram. Nej, jeg tænkte mig at give dem sådan en plastikbeholder. Det kan stå på sådan en her. Så det står måske ikke super godt der. Prøv en, der er lidt bredere og lidt lavere. Så lad os pakke sammen og holde det seng igen. Så. Let's get this food.
sent igen. Så jeg gider ikke gå ud mere, som mens det er så koldt, så må vi vente. Går ikke ud for weekenden, næste weekend. Men ikke hvis det er så koldt, men jeg gider ikke gå ud med det er simpelthen så koldt. Så er jeg træt af vinter og kulde og så. Så bliver bare hjemme og ser TV næste mandag. Så lad os få noget mere kone. Jeg kan også godt prøve, for jeg kan ikke få dem på igen. Så er der to flaskerne. Jeg skal også lige have en klud, men jeg kan ikke nå det, fordi vi har kun 2 minutter. Jeg kan ikke nå at gøre alle de der hundredvis. Så bare stop kameraet. Fordi mens jeg gør, vil der flyve og tænge noget hænder på mig. Bare lige tør af. Der er en, men vi har kun 1 minut, så jeg kan ikke nå alle de der ting. Så det er derfor min video bliver så lange, fordi jeg kan ikke nå at gøre det. Alle de der mange bevægelser og sådan. Jeg skal også prøve at læse og bære kinder og alt muligt. Brillerne er garanteret også fede igen. Det er topfedt, men det er nogle af de ting. Yes, brillerne er også fede, men altså, vi kan ikke nå det, fordi jeg gider ikke lave 2 benvideoer.